tirsdag den 27. september slog eksperimentarium dørene op på 80 8. klasses piger og 20 virksomheder. Ligestillingsministeriet stod bag initiativet, og planen var, at de 80 piger skulle blive interesseret i en praktikplads på en teknologisk eller naturvidenskabelig virksomhed. Formand for Ingeniørforeningen Frida Frost var også mødt op. Hun var ikke i tvivl om, hvorfor hun var på eksperimentarium. Fordi der er lavet et rigtigt kanon arrangement herude, hvor man sætter fokus på, hvordan vi får flere piger og kvinder til at interessere sig for det naturvidenskabelige område. Inden praktikmessen for alvor gik i gang, blev eleverne introduceret til dagens forløb af en af eksperimentariums egne videnspiloter. Hej med jer, og velkommen her til Store Scene. Der blev også lavet et science show for eleverne, da to af eksperimentariums egne piloter havde forberedt et show med flydende nitrogen. Det er minus 176 grader koldt, eller det kan man ikke se, for det ligner jo bare lidt flydende ligesom vand. Men lige nu, ved den her temperatur, så koger det faktisk. Herefter blev de 80 8. klasses piger sluppet løs på messen, og så var det ellers om at finde en praktikplads. Tina Laursen fra Experimentarium var en af tårholderne bag praktikmessen. Med Experimentarium er sat i verden for at formidle naturvidenskab og teknologi til den brede befolkning. Og det gælder selvfølgelig også pigerne. Og derfor er vi med til sådan en praktikmesse som den i dag, og til sådan et initiativ. Og jeg tror, en af grundene til, at pigerne mangler på de teknologiske uddannelser, kan være, at de simpelthen mangler viden om, hvor spændende og interessante de områder kan være. Og det kan vi være med til at formidle. Det lykkedes alle de 80 piger at komme hjem med en praktikplads. Mangel på kvinder i teknologiske og naturvidenskabelige fag er et tab. Og denne praktikmesse skulle gerne være med til at vende den udvikling. Hvis vi kigger ind på ingeniøruddannelsen, så er der kun 25% piger eller kvinder, om du vil. Og hvis vi ser ind i folkeskolen, så har du 50-50. Og vi har brug for højtuddannede inden for det teknologiske felt, både det naturvidenskabelige, men også det ingeniørmæssige. Og så vi har sådan bare tab af en gruppe, som vi ikke kan undvære, og som har gode hoveder, og det skal vi da bare have sat i omløb. Og de gode hoveder kan få en større viden, når de efter en dag praktikmesse får muligheden for at få indblik i hverdagen hos en af de helt store naturvidenskabelige eller teknologiske virksomheder.